Vi lever i et samfund, hvor nogle unge lever i deres egen verden og gerne vil deltage i fællesskabet. Vores app er med til at få det fællesskab frem ved at lave forskellige topics, som man kan deltage i. Vi vil lave forskellige forums, hvor der kan indgås en aftale om de forskellige aktiviteter, som man kan deltage i. Vi vil også skabe nogle arrangementer, som der er mulighed for at deltage i. Topic, så kan du komme ind i forskellige arrangementer og interesser. Vi har f.eks. sport, hvor man kan deltage i aktiviteter med andre mennesker, der også er interesseret i det. Der er No More Alone, så vi mener, at man kan komme ind i arrangementer sammen med andre arrangementerne. Og så har vi vores Let's Meet, som er vores slogan, og bare møde og få nogle venner, i stedet for at sidde hjemme og kede sig. I like it, you like it.